Ja, det er klart. Og kommunen vil ikke hjælpe mig med nede i vaskekælderen. Vaskekælderen. Ja. Kan det ikke hjælpe dig med en, der kan komme og vaske på dig? Jo, det ved de godt, men det vil jeg selv. Fordi jeg skammer mig over, at mit tøj er blevet så snavset. Du vil ikke have nogen, der skal røre ved dit tøj, ja? Så jeg vil bare have dem til at hjælpe mig ned ad trappen med kørestolen og vasketøjet. Selvfølgelig. Men det ved de ikke. Nej. Hvad er der sket med din ben, Mogens? Den har politiet taget. Hvorfor det? Dit ben? Ja. Hvorfor det? Jo, jeg kunne jo ikke komme til syn med bilen, som jeg skulle til regelmæssig syn. Så det ringede jeg og sagde til dem, at jeg kunne jo ikke køre bilen, fordi jeg havde fået fjernet foden. Ja. Højre fod, som man skal bruge til speederen. Hvorfor har du fjernet foden? Betændelse, det var nogle... Du blev syg, ja? Det var nogle meget kriminelle og langhårede streptokokker, som inviterede alle deres lige så kriminelle venner til ædedolk i min hæl. Og da de så havde spist alle bloddelene, og de voksede ikke ud igen, så begyndte de at spise af knoglen. Aha, okay, på Og den måde. så var der ikke andet for end at amputere foden. Nej, det forstår jeg godt. Ja. Optager du nu? Ja, jeg optager. Ja. Nej, da jeg ikke kunne komme til syn med bilen, ringede jeg til dem, inden fristen var udløbet, og fortalte dem, som det var. Og jeg skulle have dispensation. Ja, det kunne jeg også godt få. Så skulle jeg bare skrive og dokumentere fra hospitalet, at jeg har fået fjernet foden. Aha. Og den dokumentation havde jeg ikke. Nej. Så sendte de besked til politiet om at fjerne nummerpladerne. Aha. Dem, Mogens, har du ikke familie? nej, Du har ikke kone, børn, eller? nej. Nej. Og så, Du har heller ikke fået børn overhovedet? nej. Har du haft en kone på et eller andet tidspunkt? Ja, jeg kom sammen med mange piger. Aha. Men Men dem ser du ikke i dag? Nogen af dem? nej. Nej. Men han så havde skrevet til politiet om, at de skulle fjerne nummerpladerne. Ja. Så kom der en betjent, der gjorde det. Og han var jo sådan set uskyldig i hele forløbet. Ja. Men da han havde fjernet nummerpladen, så måtte bilen ikke holde på gaden. Nej. Selvom jeg havde betalt 8.000 om året for den måtte holde der. Så du har ikke en bil i dag? Nej, så hentede de bilen, fjernede de bilen, og så sagde jeg betale mange tusind kroner for at få den igen. Aha. Og han troede med, at han ville destruere den. Destruere din bil? Ja. Aha. Og det er jo rent tyveri. Selvfølgelig er det det. Vi har privat ejendomsret her i landet, og Absolut. det var min bil, han fjernede. Det var betjenten, der gjorde det. Aha. Var de fra Lyngby station? Nej, han var fra Hillerød. Hillerød station? Ja. Aha. Men hvad med din læge og sådan noget? Kan du heller ikke få hjælp hos din læge? Med bilen? Nej, med få et bedre sted at bo og sådan noget. Med hvad? Med at finde et bedre sted at bo. Jo, men jeg vil jo ikke bo andre steder. Nej, du vil ikke flytte herfra. Nej, jeg er glad for at bo her. Okay, på den måde. Nu har jeg boet her i så mange år, Selvfølgelig. og har min bekendtskabskreds her. Ja. Kommer der nogen og besøger dig her i din lejlighed? Nej, fordi jeg har jo sådan et mægtigt råd, som jeg ikke kan komme til bund i. Nej. Går du og besøger nogen? Nej, det kan jeg ikke. Du vil heller ikke bo på en plejehjem og sådan noget? Nej, det vil gider jeg du ikke. ikke. Du vil helst være i din egen lejlighed, Ja, jeg har hørt om mange, der er afhængige af, der fortryder, at de flyttede på plejehjem. Selvfølgelig. Og Okay, Mogens. Tak for hjælpen. Ja. Jeg stopper.